Så bliver der vasket vogn, så vi er klar til at køre Odsherred-løb i morgen. Prøv lige at se her, hvordan vandet det bare perler af, fordi den er blevet poleret her sidste år. Det holder fandme godt. Så skal man bare have lidt shampoo, så kører pengene. Så bliver der skrubbet og skuret. Så den bliver super fin. Så vi kan køre i morgen. Ja, det er sgu nemt at være medchauffør her, når der er andre, der vasker for en. Det er ikke helt ringe. Men der skal også være en, der filmer og dokumenterer, at Jens Peter rent faktisk også kan vaske bil. I stedet for at han altid kører ud til Olsen. Kommer ikke ud til Olsen. Ja, det var faktisk ret imponerende, for den startede faktisk i første hug næsten. Ja. Den skulle ikke tørne mange gange. Nej. Det var faktisk en gammel dame på fanden, hun er jo klasse. Ja. Det var, vi regnede ud. 94, ikke? 96 år. Ja. For 28, ikke? Ja, det skal nok blive godt. Så tjekker vi lige, der er olie på dyret. Kilde. Tjek. Kølesang. Tjek. Kølevand. Tjek. Ja. Så er vi i gang, Jens Peter, på årets Odsherredsløb nummer 27. Og det er jo første gang, vi to biler. Ja. Ja. Og hvad, vi glæder os. Du er jo lokalkendt heroppe, så du har allerede givet os det første svar på de fine spørgsmål. Ah, 2. Og 2 allerede, ja. Ja. Så det går nok med det, tænker jeg. Ja, det tænker jeg også. Ja. Det bliver rigtig hyggeligt. Og vi holder ved siden her af en anden Ford A, der var fra, hvor var det så ikke? 29, og han har hjulpet. Lige over 11. Og han har hjulpet os lidt med at stille lidt på benzinen, så nu skal du køre længere på literen også. Den er også fin. Den kan lige oven, den er meget fin, nej? Så kan man se, at amerikanerne der, de er både store, og de er også den blå lyseblå derovre. Ja. Nå. Men hvad har vi her? Der har vi instrumentering her, der vi har speedometer og amperemeter, benzinmåler, tændingsnøgle. Hvad er den der ting, Jens Peter? Det ved jeg faktisk ikke. Det ved vi ikke. Det er blinklys i hvert fald. Du ser her. Det blinker der, se her. Ja. Og vinduesvisker. Og tiden, der står stille, tilbage fra 1928. Ja, så begynder vi så småt at køre, og vi skal køre i nummerorden. Og vi er 125 biler. Det bliver rigtig, rigtig godt. Nu skal I bare se her, jeg har en rutebeskrivelse af, hvad vej vi skal køre. Man kan ikke sige andet end, at det er fantastisk. Den er på flere sider oven i købet. Ja.
så ruten er delt op i tre etaper, som I kan se her. Man må sige, de har virkelig formået at gøre noget godt ud af det. Det har de altså godt nok. Etape 2 og så herpå. Ja, det er svært her. Nej, vi sidder jo skulder ved skulder her. Ja. Men nu er vi så småt begyndt at køre. Ja, som I kan se her, så sidder vi jo skulder ved skulder. Min spiller og jeg. Der er ikke meget plads til sådan en gammel Ford her. Det er der altså godt nok ikke. Så vi kommer hinanden ved. Men vi hygger os, og vi er jo meget taknemmelige for, at vores chef Kurt, han vil lade os låne bilen. Ja. Det er jo helt fantastisk, at han bare siger, I kører bare, drenge, og nyder det. Så skal jeg nok både betale benzin og hvad det hedder alt sammen. Så det er skide godt. Det er også rettigt til reklame på ham jo. Ja, det er rigtigt. Det er gratis-reklame på Kurt. Det er det. Så, ja. Og i vores firma, der må man ikke ryge, men det gør vi så alligevel, fordi vi har simpelthen valgt at tage nogle piber med her. Vi skal lige bappe lidt på et par lakridspiber undervejs her. Så ser vi rigtig gammeldags ud. Og så den gamle Morris derinde. Kæmpe flot. Ja, så er vi derude af. De smukke veje her. Den gamle Ford. Og mens turen er der så nogle spørgsmål, man kan være med til at konkurrere med. Som man kan se her. Og en spiller lokalt, han tager han allerede igen den første. Han har også måske igen nummer 2.
kamera, tænker jeg. Ja, så er vi kommet til Vig Hovedgade. De var på sightseeing. Ja, det var de. Ja, det er også det der hele hug, det her, det min telefon derinde. Der er en kirke mere der, en Vig Kirke. Så er vi sgu kommet til vandet. Det var så første stop fra Helleberg. Så kører vi videre og ser, hvordan det ser ud. Og rent faktisk så er det sådan, at de amerikanerbiler, de sprøjter så meget benzin ud, så det er slet ikke nødvendigt for os at tanke. De benzindampe, der er der, de kan rent faktisk godt drive som vogn her. Ja, folk de vinker og kigger på, hvor mange mennesker der er. Det er helt sindssygt. Det er fantastisk. Folk der bare går over om det. Nå. Jens Peter. Det var et flot sted det her, hva'? Ja, det er Gamle Sindssygehospital. Er det Gamle Sindssygehospital? Ja. Så passer du meget godt til os to. Ja. De er jo lidt små sindssyge, det siger de i hvert fald alle sammen. Ja.
Nordhavnkommen gågaden i Nykøbing Sjælland. Og så mange mennesker, der alligevel er kommet for at se på de her gamle biler her. Det er ret imponerende faktisk. Ja, det bringer smil, når vi får trykket lidt på hornet. Det går da voldsomt. Det er godt nok ikke. Det er meget imponerende. Det er det. Det er godt nok vildt. Hold da kæft, hvor er der mange mennesker, mand. Det er helt sindssygt. Nej, hvor er det sjovt. Ja, og prøv at se. De står alle sammen med deres telefoner og filmer, ligesom vi gør. Vi filmer også dem. Nej, hvor er det sket. Folk er ude på caféerne. Og som pilsen. Nej, hvor er det sjovt. Det er godt, om det er imponerende, når der er så mange
første film på vores Odsherredstur. Det har været en fornøjelse at lave videoen, og vi håber, du kigger med en gang.